I september 2017 var jeg rundt i landet sammen med et lille kamerahold for at filme danske rigsspillemænd. Vi havde fået en bevilling fra Statens Kunstfond til at lave en sådan dokumentation og formidling af den musik, som de her rigsspillemænd spiller. Vi optog 12 timers musik og samtale. Det havner på Folkemindesamlingen alt sammen. Men vi har klippet det sammen til 33 små videoklip, hvor man kan høre rigsspillemændene spille, og man kan høre dem fortælle om deres musik. I vil opdage, at det er meget forskelligartet. Der er mange lighedspunkter, men der er også stor forskellighed og diversitet, mangfoldighed i den måde, de danske traditioner udruller sig på. Så det er rigtig spændende at gå ind i. Jeg skal jo sige, at videoerne dokumenterer ikke de enkelte traditioner, men de giver portrætter af de enkelte rigsspillemænd. Vi nåede desværre ikke at få samtlige med, men håber på, at det kan repareres i løbet af 2018. Nu får vi se, hvordan det spiller af med penge og alt muligt andet til det. Men jeg håber, I vil nyde videoerne, og I kan se meget mere og læse meget mere på rigsspillemand.dk. Så god fornøjelse med det.